Fuego. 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 Ego. Fuego. Viva España. Nu ska vi. Spansk. Ja, det har vi en gång om ugen. Och vi bruger nogle bøger, der hedder spansk. Pirana. Forlaget Pirana, og det er vist ikke noget forlag, det er en udgivelse af nogle bøger under Gyldendal, tror jeg nok. Ja, det var et forlag. Pirana forlag. Okay, det er et forlag. Men det er udgivet under Gyldendal, så vidt, fordi jeg får altid regningen fra Gyldendal. Ja. Nå, det kan jeg ikke forstå. Vi går i gang med spansk. Okay, hvem starter? Nej. Vi skal have noget om årstider i dag. Sten, saks, papir. Jeg valgte. Okay, så er det bare sådan. Meget til valg. Og husk overskriften. Las estaciones del año. Årstiderne på året. Kajda? Gloser. Ja, det er også lige så. Jeg tror, det er... Kajda de las Hojas. Kajda de las Hojas. Hojas. Det er sådan løvfald. Jeg skal lige... Esqui. Det betyder ski. Ski. Esqui. Esqui. Det betyder ski. Estaciones. Ikke pistachenød. Det betyder årstider. I Luvia. Eller også bare Luvia. Regn. Majonæs. Prøv at vente dig. Majonæs. Hvis jeg skal lige høre det der, hvordan man udtaler Kajda. Kajda. Kajda, det er bare rigtigt nok. Kajda. Mayo. Næse. Mayo, det betyder maj. Migration de Pajaros. Pajaros. Navidad. Navish Navidad. Det betyder jul. Nieve. Sne. Paria. Grill. Pascua. Påske. Playa, strand, tormenta, torturering, storm. Pascua, april, diciembre, navidad, esqui, tormenta, oktober, migration de pajaros. Pajaros. Kajda de hojas. Julio. La primavera. Det betyder forår. Og det har jeg fået til, at det er mayo, pascua. Pajaros. Julio. Ja. Okay. El otoño. Efterår. Kajda de la hojas. Lluvia. Tormenta. Oktober. Det betyder bare, at du sådan noget. Har du også det der? Man siger det lige, fordi du, jeg har skrevet det på en anden måde. Kajda de la hojas. Lluvia. Tormenta. Oktober. Ja. El invierno. Vinter. Inferno. Nieve, Navidad, Esqui, Diciembre. Ja, så er vi klar. Los 12 meses. Alle mine store måger. Alle mine måser. Alle mine måger, vil jeg sige. Jeg vil sige alle mine måger, okay? Det er 12 måneder. Nå, det er 12 måneder. Ikke alle mine måneder.
Samosa. Nej. April, mayo, næs. Augusto, junio, disis. Husk det, junio. Junio. December. December. Julio. Junio. Julio. September. Oktober, marzo, enero, febrero y novembre. Noviembre. La... Abril, mayo, agosto, junio, diciembre, julio, septiembre, octubre, marzo, enero, febrero y noviembre. La primavera. La primavera. Marzo, abril, mayo. Og april lyder mere sådan abril. Abril. Ja, det ved jeg ikke helt, hvad det gør det, men jeg kan lige prøve, og jeg er ret sikker på det. Det er vigtigt, at vi finder ud af, hvad man siger. Jeg er en host. Er der ikke nogen, der forstår? Jeg vil prøve at lytte. Abril. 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 Jeg har ikke lige reglen på det, men det sammen er noget med. Sammen med Otonio. Ja. Abril. Marzo, abril. Mayo. Okay. El verano. Junio. Augusto. El otoño. September. Octubre. Novembre. El invierno. Junio. Ikke junio, men junio. Og så er det nok også julio. Okay. Okay. Jeg kan til El Inferno. Det er inferno. December. Enero. Febrero. Og det er lidt ligesom et V igen, febrero. Det kan være, når der er et B foran et R. Så det er december. December. November. September. Ja, jeg prøver lige en, jeg er ikke sikker på det. Oktober. Jeg hedder Mario. Undskyld, ser jeg larmet, hvis lidt det. November. Novembre. Så der var mere en B-lyd end april. Hun lød så afkendt der. Novembre. Marzo, abril, mayo, junio, agosto, september, octubre, novembre, diciembre, enero, febrero. Okay, Ida starter. En, to. La mayor estación. Min yndlingsårstid, måske? Ja, det tror jeg også. Ja. Nå. Hvilken årstid kan du bedst lide? Tag og skriv om årstid. Du må meget gerne finde ord på nettet og i en spansk ordbog. Verano porque es mi cumpleaños. Y hace calor. Hace... Nu tæller du ikke hovedet. Nå, hace. Hace calor. Og det betyder sommer, fordi det er min fødselsdag. Ja. Yeah. Og det er varmt. Min tur. Ja. La primavera es bueno. Jeg kan godt lide, at det så bare forår. Fordi, og jeg kan godt lide det, fordi jeg godt kan lide det. Det er det, jeg kan godt lide. Det er bueno, det er dejligt. Ja, det er min tur. El verano y el invierno. Esqui i playa. Navidad. Cuapa esqui. Og der ville jeg have skrevet nieve, jeg mente sne. Ja. Forår og vinter. Ski og strand. Jul. Dejlig ski, har jeg så skrevet. Jeg mente sne. Så du tager sådan halv. Ja. En med jakke, sneskov. Nu har du så briller på den. Det var det for i dag. Det er en skibriller, der er en solbriller. Nå, okay.